Det moderne menneske taber tit tråden til deres naturlige element. Årsagen kan der godt være mange, men den største er nok, at de lader sig rive med af den udvikling, som de præsenteres for, bare uden at protestere, for derefter at blive fortabt og så følge med strømmen. Små børn har ved fødslen en lang række instinktive ting indbygget i deres overlevelsesmekanisme. Den forsvinder efterhånden, som forældrene overtager rollen som dem, der bare ved besked om, hvad der er godt og hvad der er skidt. Og ligesom dyrene har en fornemmelse af deres tilstand, har vi det også. Men vi glemmer bare at følge den, eller også så bliver vi bare snakket fra den. Den måde, vi tidligere har betragtet sygdommen på, skal vi nu til at bevæge os væk fra, og til at anskue problemerne på en helt ny måde, der giver mere sikkerhed for dig. Og ved en bestemt påvirkning af nye akupunkturpunkter, kan man nu selv åbne for kroppens hukommelse. Et nyopdaget reaktionsmønster vil hen ad vejen afsløre din sygdoms opståen og sammenhæng. Og du griber altså fysisk, kemisk ind i din krops arbejdsverden, som du nu ved hjælp af Hugo Nielsen-systemet bliver i stand til at styre. Og formålet er altså at tilvejebringe din krops naturlige tilstand ved egen hjælp. Og kroppens måde at reagere på vil nu også fortælle dig, hvordan din tilstand er sammensat, og du kan med en meget lille indsats fjerne de ting, der tidligere har gjort dig nervøs, helt uden grund. Maven danner centrum for al sygdom, og efterhånden som mennesker går til og bliver voksne, ja, så nedbrydes vores systemer langsomt. Og det organ, der er størst udsat af alle, er vores mave og vores fordøjelsessystem. Vi er jo, hvad vi spiser. Lær dig selv at kende og bliv fortrolig med dette program. Jeg vil gerne byde velkommen til at vise jer Hugo Nielsen-systemet. Og programmet her, det er lavet for som en slags førstehjælp, for at vi kan komme nogle af de her skavanker til liv, som vi løber rundt og slås med i det daglige. Så det vi egentlig har at sige til jer nu her, det er en rigtig godt tilbage i stolen og slappe af og følge med i, hvad der foregår her. Vi skal i gang med at behandle mavens systemer, for det er fordøjelsesapparatet, eller selve fordøjelsessystemet, det her det drejer sig om. Og der er vel ikke ret mange, der ikke er i tvivl om andet, end at vi ikke behandler vores mave ret godt. Vi bruger den faktisk som skraldespand, mange af os, og det sætter sit præg på det liv, vi ellers fører i det daglige. Men der er faktisk en vej ud af det her, og det drejer sig om, at vi skal alle de her tarmkatar, oppustethed og hvad de ellers hedder alle sammen, mavesmerter, til livs. Og der er også nogen, der går hen og kommer så vidt, så de får mavekræft ud af systemet. Og det er faktisk lige nøjagtigt det, vi skal forhindre, at det ikke kommer så vidt. Når vi skal i gang med at behandle her, og vi skal til at følge maden i systemet, ja, så sker der det, at vi spiser maden, og når den kommer ned i maven, så skal vi have tilsat nogle gallesure salte, og det kommer selvfølgelig fra galleblæren. Altså første punkt er vores galleblære. Dernæst så træder stofskiftet i gang. Det løber over i vores tyktarm. Næste station igen, det er vores bugspytkirtel, fordi vi skal have sukkerstofskiftet til at fungere også. Og så skal vi have nogle reguleringer med nogle hormoner, og dem trækker vi nede fra binyrerne. Og til slut i denne serie her, ja, der skal vi også have nogle styrende hormoner, det vil sige nogle overordnede hormoner, og dem henter vi her inde sted inde i hypofysen. Derfor er det meget vigtigt, at du vil bruge denne her filmens tid her til at varetage dine egne interesser. Prøv på at lukke den verden, der omgiver dig, helt væk, sådan at du har mulighed for at koncentrere dig om dig selv. Og når vi så skal i gang med selve behandlingen, ja, så drejer det sig om, at vi skal til at finde nogle akupunkturpunkter, og de akupunkturpunkter, som vi skal starte med i denne trykserie her, ja, der skal vi for det første ned og have fat i vores ringtæer, og de ligger lige nøjagtigt her. Når man skal ramme punkterne rigtigt, så er det vigtigt, at man bruger sin tommelfingernegl, og den skal bruges på tværs af tåen, fordi nerverne de løber den vej op. For at finde punktet rigtigt, så trækker man en linje langs neglefalden
her, og man trækker en linje ned langs neglen. Og lige nøjagtigt der, hvor de to linjer, de krydser hinanden, der ligger punktet en lille millimeter ind, hvor huden den starter. Og så er I altid sikker på, at så rammer I rigtigt. Når vi bruger 2 punkter til behandlingen, så er det fordi, at vi skal afgive nøjagtigt samme antal impulser parallelt op til hjernen, og det er for at nulstille hjernens belastning igennem de 2 nervesystemer, som vi har liggende. Og det vil altså sige, at i det øjeblik, at trykkene falder ens og er lige hårdere, så nulstilles i hjernen i det samarbejdsspil og alle de organer, der hænger på selve nervens forløb, og alle de funktioner, som er nødvendige for, at den nerve kan arbejde uden problemer, uden belastning. Og så skal trykket holdes i 2 minutter i det øjeblik, behandlingen går i gang. Og vi starter behandlingen nu. Når de 2 minutter er ved at være gået, så vil de fleste kunne mærke en dejlig varm strøm eller brede sig i kroppen. Og det har noget at gøre med, at leveren begynder at afgive noget varme, som kommer ud på en helt anden måde. I vores system, hvis man mærker et blodlegeme, så tager det cirka 2 minutter for at komme rundt. Det er nummer omkring 130.000 kilometer, det skal rundt i systemet, og det sker inden for de her 2 minutter. Og så under processen, alt imens at varmen den breder sig i kroppen, der vil de fleste kunne mærke, at tæerne de begynder at blive kolde og lidt klamme, og det tyder på, at udskillelsesprocessen er i orden, og at selve proceduren med det første tryk, den er, som den skal være. Det næste punkt, vi nu skal have fat i, det er et mavepunkt, og det befinder sig her på den anden tå ved siden af stortåen. Og det er mavepunktet, som ligger lige nøjagtigt her på den udvendige side af tå nummer 2 ved siden af stortåen. Det punkt, det bruges til at holde selve mavens funktion i orden, og det bruges til at holde slimhinden i maven i orden. Det her punkt er nemlig også hormonstyret, og det vil altså sige, at de processer, der skal bruges i maven til beskyttelse af maven og til nedbrydning af maden, det kommer fra det punkt her. Og det tryk skal også vare i 2 minutter, og fremgangsmåden er den samme. Vi måler linjen ud, og linjen den vej her, og så trykker man lige i kanten, og det gør man med begge tommelfingre her, og så trykker man ens, og det tryk skal også vare i 2 minutter. Og det gør vi nu. Vi har nu blandet 2 tryk sammen i en helhed, der tilsammen udgør en væsentlig del af den spaltning, som vores mave skal igennem for at fungere normalt. Der er koblet et hormonfænomen ind i det punkt, vi her snakker om i mavepunktet, og det kommer op fra vores skjoldbruskkirtel. Og det er med, fordi det hører sammen. Der er altså en naturlig sammenhæng imellem de ting, der foregår her. Disse hormoners tilstedeværelse her i maven, i omsætningen, de bliver omsat i selve mavevæggen, hvilket vil betyde, at selve mavens slimhinder og selve mavevæggen bliver mere elastiske.
Og det får også betydning for de mennesker, der lider af åreknuder eksempelvis. Den er ligesom koblet ind i det her. Så derfor er det vigtigt, at man har elasticiteten i tarmsystemet, og man har det i åresystemet. Og jo mere elastisk det er, ja, jo mere smidig og jo mindre belastning er der i det system her. Så vil de mennesker, der har åreknuder, faktisk opdage, at når de her to tryk er blandet sammen i en helhed, ja, så vil disse årer faktisk blusse op og blive røde, som om, at der var betændelse i dem. Men det er altså en helt naturlig proces, og det er jeres garanti for, at I har udført behandlingen på den rette måde. Vi har nu foretaget et ret kraftigt indgreb i vores kropskemi. Og der findes nogle mennesker, der er lidt nervøse. Og de kan godt finde på at overreagere. Og hvis de nu overreagerer, så vil de faktisk kunne mærke det ved, at de får en tørhed i munden og i svælge. De kan også godt begynde at ryste en anelse. Dem er der altså også en trøst for. Fordi når først vi har lavet det indgreb her, så er det et spørgsmål om, at vi kan regulere dig på plads, sådan at du føler, at du har det godt, helt afslappet, dejligt varm i kroppen, og du skal være fuldkommen klar i øjnene altid. Og det foregår på den måde, at du går herop imellem stortås mellemfodsknogle, og det er den store, du har her. Imellem den knogle, eller lige på den indvendige side, hvor den støder op til knoglen ved siden af, som den her tå hænger fast i, lige op i det Y, der ligger deroppe, der trykker du med din pegefinger skråt op og ind efter den store knogle til, altså trykke den vej ind her. Derinde går du direkte ind og får fat i stofskifte, i skolderskirtlen, som vi havde fat i før, og så dæmper du den aktivitet, du lige har skabt ved at trykke med begge hænder nede på ringtåen. Her bringer du så den proces ned, det vil sige, at du dæmper dig selv, indtil at du har det godt. Men altså, hvis du overreagerer, så kan det godt være, at de 2 minutter er lidt for meget til dig, men så kan du gå ind og efterregulere på det punkt her. Hvis du nu hopper helt over i den anden grøft, at du føler, at du går faktisk søvnig af og trykke på det punkt her, så er det ganske så og enkelt og meget let. Så nedlægger du den højre fod, og så griber du simpelthen bare fat i den venstre fod på nøjagtigt det samme punkt, og så trykker du tilsvarende indtil at du har reguleret dig på plads igen, så du er klar i øjnene. Så enkelt er det. Nemt og lige til. Vi skal nu til at have fat i næste punkt i rækkefølgen, og det er et mavesækspunkt. Det vil altså sige et punkt, der går direkte ind i mavesækkens funktioner, og det har så også noget at gøre med, at alle de ting, som hører selve mavesækken til, omkringliggende lymfekirtler, og hvad vi nu ellers har liggende af de der små udrensningsprocedurer, ja, dem skal vi ind og have fat i også. Og punktet, det finder vi ganske enkelt ved at måle 2 fingerbredder fra den store mellemfodsknogle, hvor stortåen hænger fast på. Tager vi 2 fingerbredder fra den, og der hvor fingeren den slutter, ja, der ligger punktet lige nøjagtigt her. Men vi skal ind og have fat imellem den store knogle, som stortåen hænger fast på, og den næste knogle, som anden tåen hænger fast på. Og imellem de 2 lange knogler i det bløde, der ligger punktet inde. 2 fingerbredder ned. Der er også en teknik i det her, der gør, at det kan være vanskeligt at sidde og bruge mange kræfter, og hvis man bliver lidt ældre, ja, så kan det godt knive lidt med fingerkræfterne. Så teknikken den er, for at spare disse kræfter, at man brækker tæerne tilbage, og så kan man godt mærke, at så begynder der at ske noget hernede i mellemfoden. Og i det øjeblik, at man brækker tæerne tilbage, så virker det som om, at nerverne de retter sig ud, og så kan man komme til, når man trykker, så trykker man direkte ind på spidsen, og så skal der kun nogle minimale tryk til, eller vedligeholdelsestryk til, for at få de impulser sendt op i nerven og op i maven,
som der her er tale om. Altså, tag fat og bræk tæerne tilbage og gå ind og tryk med den finger, I har flest kræfter i. Og så støder man lige indtil man har fundet nerven, og man ved, at nu rammer man altså rigtigt, og så holder man trykket. Og vi starter fra nu af. Nu har vi behandlet den højre fods mavesækspunkt i 2 minutter, og nu skal vi så til at gøre det samme på den venstre fod. Og det har noget at gøre med, at vi skulle gerne prøve på at afgive også lige så mange impulser her, som vi har gjort ved de tryk, som vi havde på tæerne. Men det er lidt svært at trykke herinde på den måde, og det bliver heller ikke helt ens. Derfor er den bedste teknik og måde at gøre det på, det er, at vi bruger den samme fremgangsmåde. Og vi er i gang også med 2 minutter her. Så kan jeg da også godt sige, at det er da også nødvendigt, at man sidder rigtig afslappet her, mens det her det foregår.
Se, det er faktisk meget vigtigt at sørge for at drikke meget vand. Og en af årsagerne til, at man skal gøre det, det er, at når stofskiftet det stiger, når processen er kommet i gang, så sker der det, at vi begynder at udrense ret meget. Derfor er det vigtigt, at der er væske nok at gøre med. Og så en væsentlig ting i det her, det er, at jo mere vand, at kroppen har i sig, jo lettere kan kemierne nå sammen i det arbejde, som de skal lave derinde. For hvis ikke der er væske nok, fri væske nok, til at de her spaltningsprocesser og sammenfatningsprocesser i kroppen, at de foregår, ja, så forlanger kroppen simpelthen væskens tilstedeværelse, og så går det ud i det bløde muskelvæv og henter vandet derudefra, og det betyder, at vi får ømme muskler, hvis ikke der er nok, og så virker reaktionen også meget voldsommere. Så husk det, der skal meget vand til. Skulle det nu vise sig, at udrensningsprocessen den ligesom kommer til at virke lidt for voldsom, så kan vi hoppe tilbage igen til det punkt, som vi lærte om i starten, nemlig punktet heroppe, som vi brugte til at regulere stofskiftet med. Og der kan vi altså henholdsvis dæmpe afgangen fra kroppen, og vi kan accelerere afgangen fra kroppen. Så der kan man ligesom selv bestemme lidt om, hvordan man vil gøre det. Men altså, skal vi dæmpe de reaktioner, ja, så er det den højre fod, vi skal have fat i. Og så kan der altså også godt ske nogle gange, at hvis man er, som sagt, den her lidt overnervøse type, at det kan give lidt hjertebanken og tørheden i halsen, den bliver sådan lidt voldsom eller lidt klemmende, ja, så er det den højre fod og det højre punkt, vi skal have fat i, og det var jo op imellem de to store knogler heroppe. Er vi over i den slappe afdeling, halvsøvnig, uoplagt osv., ja, så kravler vi over, og så er det den venstre, vi skal have fat i. Så hisser vi os ligesom lidt op igen. Så det var egentlig ganske enkelt. Meget nemt at have med at gøre. Men husk, vi dæmper med den højre, og vi aktiverer med den venstre. Vi skal nu til at have fat i det næste punkt i rækkefølgen, og det er et punkt, som hører vildt og pankreas til. Og pankreas, det er jo bugspytkirtlen. Og den nemmeste måde at finde det på, det er ved at trække en linje her op langs det store ben her, som stortåen hænger fast på, og cirka halvvejs, der ligger der sådan et lille knoglefremspring. Det kan man mærke, når man følger efter. Og lige foran det knoglefremspring, der ligger punktet. Og når man så trykker ned på det hårdt med siden af tommelfingeren, ben mod ben, ja, så opdager man faktisk, hvis det gør ondt, så er der altså noget galt med, ikke punktet, men det repræsenterer. Og det vil altså sige, at vi har et for lavt blodsukker, kroppen er stresset, og det skal vi have bragt på plads igen. Og det er kun det højre punkt, vi skal bruge. Altså 2 minutter, og vi starter behandlingen nu. Et andet forhold, der gør sig gældende, når vi trykker på mildt pankreaspunktet, det er, at vi skal have synkron imellem den aktive og den passive side. Og det vi gør her, det er, at vi prøver på at bringe kroppen nedad. Det vil sige, at vi dæmper den i dens aktiviteter, hvilket vil bevirke, at vi får en roligere nattesøvn, vi får mere afslappede muskler, stofskiftet kommer længere ned, det vil sige, at vi afstresser os selv. Dem med for højt blodtryk, de vil få en situation, hvor de kan få deres blodtryk nedsat. Og en anden ting, som er lige så væsentligt i den her sammenhæng, det er, at insulinafgivelsen, den bliver mindre. Og det vil igen sige, at når insulinspejlet det falder, ja, så sker der det, at så trækker det adrenaline, vores kamphormon, med ned, sådan at vi bliver rolige og afslappet og får en helt anden hverdag, end vi har været vant til tidligere.
Og for sukkersygepatienten, der er det en helt anden situation. Der er det venstre punkt, som drejer sig om, som de skal trykke på, fordi situationen er en anden for deres vedkommende. Men når I trykker på det, så må I ikke have lov til at nedsætte insulinen. Det skal lægen gøre. Men ellers vil vi komme ind på det i et senere program. Ellers skal vi til at have fat i det næste punkt på dagsordenen, kan man sige, og det er et tyktarmspunkt. Det er faktisk 2 kriseområder, kan man sige, at vi har, og det er 2 områder, som ligger lige i underkanten af ribbenene her i begge sider. Og når vi kalder dem for kriseområder, så har det noget at gøre med nogle spændingsforhold, der kan opstå heroppe. Og derfor, hvis man skal have tarmen til at slappe af, den irriterede tyktarm, ja, så skal vi starte med at behandle den højre fod. Og hvis vi skal have tarmen til at spænde sig op, ja, så skal vi behandle den venstre fod. Men da det nu drejer sig om, at vi skal have skabt den udrensningsproces, der hører med i den samlede behandling her, ja, så starter vi med den højre. Og den skal vi ind og finde, og den finder man bedst ved at finde den kno, der ligger herude på den laterale side af foden, den udvendige side af foden. Og når man har fundet den, så går man et lille stykke ind til den første knogle, der hvor den slutter. Der er nemlig 2 knogler, der løber sammen hernede, og så går man ind med sin tommelfinger på langs med knoglerne, for ellers så kan man ikke få fat i den, da den ligger imellem knoglerne, helt nede i det der ligger hernede. Altså ind og have fat i knogen, og lige bagved det lille knoglefremspring. Her, ja, der ligger tyktarmspunktet. Og når vi så trykker, ja, så ligger vi trykket sådan, at vi trykker med vores negl, og vi skal igen have fat i at trække vores tær tilbage, og så ind og have fat i punktet her. Så kan man godt sådan lige sidde og nuller lidt ind, til man føler, at man rammer det rigtigt koncentreret. Og det gør vi også i 2 minutter, og det er fra nu af. Ellers så kan jeg sige, at tyktarmen står i forbindelse med galdeblæren også, og den står i forbindelse med leveren, forstået på den måde, at den nerve, der sidder og styrer hele systemet her, den befinder sig om på ryggen. Og i det øjeblik, at man får tyktarmen til at slappe af, ja, så sker der det, at så går den via nogle forbindelsespunkter ind og får denne nerve om i ryggen lige over hoftebenet til at slappe af, og det vil sige, at den vender så tilbage igen via leveren, og vi får et afslappet forhold ned i de regioner. Og det er altså i regionen, der ligger lige i kanten af ribbenene, og det skal så igen forstås på den måde, at i det øjeblik, det sker, jamen så har leveren mulighed for at komme af med sine enzymer igen, og de enzymer skal vi altså bruge for at omsætte vores mad. Det er noget af det væsentligste i den her sammenhæng. Men ellers så kan man sige, at det drejer sig om, at vi kan få tarmsystemet til at fungere frit. Tarmen har jo en mulighed for, eller ret sagt, den skal bølge sig for at fungere ordentligt. Det vil sige, så transporterer den altså maden frem i systemet og trækker det med rundt og videre ned i tyndtarmen, hvor det skal ned og oplagres. Men i de situationer, hvor folk har for meget mavesyre, ja, der kan man gøre det, at der koncentrerer man sig om at trykke på det højre punkt, ganske enkelt, og så vil man dæmpe de aktiviteter og få mavesyren til at falde lidt til ro igen. Og vi skal nu til at have fat i det venstre punkt, og den skal have en tilsvarende behandling, som det højre punkt har fået. Og så finder man det jo på nøjagtigt den samme måde igen. Og det jeg kan sige til det her punkt, det er, at det har selvfølgelig næsten den samme virkning, men alligevel med modsat fortegn. Men når at tarmen er irriteret,
så er der selvfølgelig en chance for, at det kan udvikle sig, og der kan sætte sig betændelse på tyktarmen. Der kan komme lommer på tyktarmen, og de her lommer kan der også gå betændelse i. Og så er der selvfølgelig endelig den aller sidste fase. Det er, når betændelsen går hen og bliver så kronisk, som den nu kan blive, ja, så sker det jo desværre det, at nogen går hen og henter sig en tarmkræft på et eller andet tidspunkt. Og det er lige netop det, at vi godt vil forhindre, at det kommer så vidt. Det vil altså sige, at når tarmen kan få lov til at fungere ordentligt, den har den gode bevægelse, ja, så har vi i hvert fald gjort, hvad vi kunne for at forebygge, at vi skulle komme i den ulykkelige situation. Men vi har fat i det venstre punkt tilsvarende, og vi starter behandlingen nu i 2 minutter. Vi skal nu til at have fat i et hormonpunkt. Det er et binyrpunkt. Når vi skal finde punktet, så bruger vi en tommelfingerbredde, og det er igen, ligesom sidste gang, fra stortåknoglen, lige nøjagtigt her, hvor den vipper i leddet. Der måler vi med tommelfingeren, og så går vi ind meget, meget tæt under den lange knogle, som vi har fat i før, og det ligger cirka halvvejs, men en anelse længere ind under foden. Så en tommelfingerbredde og ind, og der har vi så punktet. Men vi skal igen lige brække tåen tilbage, og så har vi ordentligt fat igen. Det vi skal bruge punktet til her nu, i de næste 2 minutter, og vi sætter behandlingen i gang nu, det er, at vi skal have adrenalinet til at falde, fordi alle os, der kan være stresset indimellem, ja, vi har muligheden for at have et meget ømt punkt her, fordi adrenalinet står for højt. Og samtidig med, at det adrenalin det står for højt, så får vi en mindre effektiv beskyttelse i de hormoner, der hedder kortisoidgruppen, og det er en gruppe, som er afhængig af, hvordan adrenalin, vores kamphormon, det står i spejlet, som det hedder. Det er et glimrende punkt at falde i søvn på om aftenen eksempelvis.
Er man derimod astmapatient, ja, så kan man gøre det, at man bruger det tilsvarende venstre punkt, fordi der er situationen den, at der har astmapatienten brug for at få adrenalin, der hvor vi andre har for meget af det. Men hvis man ellers har det rimelig godt, så er det jo stadigvæk vigtigt at forebygge, også at forebygge i hormonerne i det daglige, men så kan man godt trykke og gøre det venstre punkt til en fast del af dagsordenen, når man nu laver selve behandlingen. Og tilsvarende igen her, der finder man så tommelfingerbredden, måler ud og går ind, og så trykker man igen her, og man brækker igen, tæerne tilbage, og så giver man trykket igen i 2 minutter. Vi skal nu til det sidste punkt i hele den behandlingsrækkefølge, vi har vist her. Og det er et hypofysepunkt. Hypofysen er et overordnet hormon, eller rettere sagt, hypofysen er et overordnet organ, der laver nogle overordnede hormoner, der skal holde styr på en lang række andre hormonproducerende kirtler. Og for at få den til at gøre det, ja, så skal vi bruge den højre stortå, og inde midt under den højre stortå i trædepuden, der ligger der et punkt, som vil gøre ondt, og det er meget nemt at finde. Man kan enten gøre det, at man trykker med sin pegefinger, eller man kan finde punktet ved at bruge svovlenden af en tændstik. Det er en ganske udmærket ting, men vi kan godt tage med pegefingeren ind, og så tryk ind midt under trædepuden i 1 minut, og det gør vi fra nu. Disse
overordnede hormoner, som kommer fra hypofysen, er ikke meningen, at de skal overbelastes, fordi de har en overordnet funktion. Det er fordi, de skal styre nogle andre hormonproducerende kirtler. Og det gør de ganske fint, bare ikke de er belastet. Som sagt, det er ikke dem, der skal køre det tunge læs. Men hvis man har vand i kroppen, eller vand i benene, for den sags skyld, så kan man glimrende bruge det venstre punkt, altså det er hypofysen også, men det er hypofysens baglap, og derinde rammer vi altså nogle hormoner, der virker vanddrivende på kroppen, og det gælder for hele kroppens vedkommelse. Så det kan man ganske glimrende bruge, også hvis man er sund og rask. Og så er der endelig det at sige til det, at vi har været ved at lave en behandling nu, en forebyggelse. Både en forebyggelse og en behandling. Og det kan du så forstå på den måde, at hvis du er sund og rask, og du går i krig med den her behandling her, ja, så har du gjort et godt og effektivt stykke arbejde til, at du kan holde dig selv sund og rask i mange år frem i tiden. Du har også lært noget andet, det er, at hvis der dukker nogle af de her ting op, som vi har behandlet her i programmet, ja, så har du mulighed for at bryde ind i den onde cyklus, du kunne komme ind i, og så se at komme ud af den igen. Det er jo det væsentlige, at jeg kan bryde ind og komme ud efter eget ønske og behov. Det må jeg nok sige, det er den største lykke, et menneske kommer i. Jeg kan selv bryde min onde cirkel. Det er for mig det væsentligste, og det burde det også være for jer. Vi er kommet dertil nu, hvor vi skal til at have fat i vandhanen igen, fordi vi har skabt en kæmpemæssig aktivitet i kroppen, og den kræver meget væske, og det var vand direkte fra vandhanen. Og så må I meget gerne have lov til at drikke 2-3 liter vand om dagen, ja, måske endda mere, hvis I selv føler, at der er behov for det. Hvis du ellers er sund og rask, så nogenlunde, eller føler dig sund og rask, så skulle det være nok at behandle dig selv 1 gang om dagen med denne behandling her, i nævnte rækkefølge. Men hvis du virkelig har problemer med dit fordøjelsessystem, ja, så kan du roligt behandle dig selv 3-4 gange om dagen, så længe at du føler, at det gør dig godt. Fordi så længe du har den følelse i kroppen, at det gør dig godt, så har du ikke overdrevet noget som helst, og det er faktisk det, det drejer sig om. Endvidere kan jeg sige, at hvor lang tid skal jeg egentlig bruge for at blive rask igen? Og der er der en gylden regel, der siger, at hvis ikke at du har fået opereret alle dine organer ud af kroppen, og du ikke er skåret alt for mange steder, skal du bruge ca. 10% af den tid, du har været syg i, for at komme på plads igen. Og hvordan regner vi det så ud? Ja, har du været syg i 1 måned, så skal du bruge ca. 10% af 1 måned, og det er jo 30 dage. 10% af 30 dage, det er noget, der ligner 3 dage for at komme ud af systemet igen. Det jeg også skal sige, det er, at undervejs under disse behandlinger her, der kan der godt optræde et atypisk reaktionssystem i kroppen på dig. Det kan stikke og prikke og klø og gøre ved rundt omkring på kroppen og i kroppen. Også i gamle operationssager. Det skal du ikke blive bange for, fordi det er en helt naturlig reaktion, fordi at du har en kroppens kemiske hukommelse, der går ud og rammer og fanger de steder, hvor at du er syg. Og det skal du ikke spekulere meget på. Det er noget, hjernen selv finder ud af, og så sender den de stoffer ud i de ramte områder, hvor at problemerne de er. Så ingen spekulationer i den sammenhæng. Så har jeg faktisk kun én ting at sige til dig her til slut, og det er rigtig held og lykke i tiden fremover.
Thank you.